En sommeraften sad jeg helt alene, en lille purk på bare 4 år. Kom hen til mig og satte sig, et spørgsmål var på vej. Han vendte sig og så på mig og sagde: kan man få adressen op til himlen? Jeg vil så gerne skrive til min far. Og når jeg skal gå til ro, tænker jeg kun på os to. Han var min far, han var sød og han var rar. Jeg vendte mig væk et øjeblik. Mit hjerte, det var lige ved at briste. Jeg vendte mig og så en lille tår på hans kind. Jeg sagde, da jeg tog hans hånd i min: man kan ikke få adressen op til himlen. Jeg ved, at du vil skrive til din far, men når nu du går til ro, er han hos dig, lille du. Han var din far, han var sød og han var rar. Han virkede så ensom og alene, ham den lille purk på 4 år. Han smilede lidt, da han rejste sig og gik, men jeg vil aldrig glemme disse ord. Kan man få adressen op til himlen? Jeg vil så gerne skrive til min far. For når jeg skal gå til ro, tænker jeg kun på os to. Han var min far, han var sød og han var rar. Kan man få adressen op til himlen? Jeg vil så gerne skrive til min far. Og når jeg skal gå til ro, tænker jeg kun på os to. Han var min far, han var sød og han var rar. Han var min far, han var sød og han var rar.